Halløj folkens, og velkommen. Noget af det mest ikoniske, og noget af det, som bliver brugt allermest af herhjemme til at binde kystfluer, det er grizzlynakker. Grizzlynakker indgår, og grizzlyfjer i det hele taget, indgår i et utal og et hav af forskellige af de allermest klassiske og bedste kystfluer herhjemme. De er brugt i grå frede, de er brugt i cutthroat cutling, de er brugt i polar magnus, alle sådan nogle forskellige fluer, og selvfølgelig et utal af rejeimitationer og alt sådan noget. Den fjer, som man en til en kan bruge til mest, hvis man er kystfluebinder, det er en grizzly hanefjer. Og ved I hvad? Lige nu på Nordic Anglers, der har vi to forskellige af nogle af de flotteste grizzlyfjer, nogle af de flotteste grizzlynakker, der findes, på et tilbud til kun 250 kroner. Det her, det er Whiting Coq de Lion i grizzly. Det er nogle flotte store nakker med et virkelig, virkelig stort antal fjer. Tykke og flotte og perfekt i, hvad skal man sige, i farverne, til at binde lige præcis de kystfluer, som du derude står og mangler. Så 250 kroner for en hel Whiting Coq de Lion grizzly, eller grizzly variantnakke, lige nu ind på Nordic Anglers. Det er dælen dybt med et godt tilbud. Så skynd dig, smut over forbi Nordic Anglers, og få fat i en Whiting Coq de Lion grizzly, eller grizzly variantnakke, til en uhørt god pris.